Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi, som vi nok kan se, spille Skate 4. Og jeg skal lige skrue ned for min mikrofon, kan jeg godt mærke. Og i dag tænker jeg nok, den kommer ud sådan. Hvorfor kommer den her video ud den dag, hvor det er et spil udgivet? Så den er optaget før. Jeg har været playtester. Det her det spiller i Early Access. Rap. Det var sygt det der. Så noget af den nye, der faktisk er kommet til det at spille, det er Slappies. Og det er faktisk det mest med grinds. Så nu kan man Slappies. Man kan lette det samme. Altså noget af det nye, det er, hvis du grinder, så kan du bruge den her stik til at hoppe ud. Så hvis jeg... Så det jeg spillede først, altså det med Slappies, så kan du dreje op, og så dreje ned, sådan der. Så lad os prøve at få hygget lidt. Og det her, det var en lang intro, men lad os komme i gang. Ja, og en af de nye features, det er, at man også skal lave parkour. I guess, hoppe op på den her. Kan du... Skøt. Jeg tror, at den skal bruges som rail og ikke parkour. Og jeg elsker deres nye powerslide der. Jeg tror, så er det ikke slet. Det ser sådan lidt mere smooth. Lidt mere smooth. Hvis jeg prøver en powerslide her, så er det bare sådan. Det ligner lidt mere, når du ser de der videoer af folk, der kører longboard ned i de der store bakker. Og så er det bare i virkeligheden, der er en skraldespand. Og I skal glæde jer op til Loksnat. Og der kommer snart en video ud. Vær nu stille, Vi. Altså, jeg hedder Vi. Jeg vil gerne køre. Jeg er ligeglad. Nå. I skal glæde jer, for snart der kommer der en video ud med det er et VR graffiti-spil. Det er et, der hedder Grafism. I får lige navn på skærmen. Altså, backflip. Jeg havde noget godt, det der sådan for backflip. Okay, så lad os prøve at se, om vi kan komme op på det her hus her. Må det være et eller andet sted, hvor man kan komme op. Vi er tilbage, hvis jeg finder et sted, hvor jeg kommer op. Så gutter, vi er tilbage. Man kan komme op her. Og Shark, hvis jeg ikke keder mig, når jeg editer den her video, så kommer der nogle billeder op, jeg tager på det her træ. Så overvej det her i virkeligheden. Hvad er der galt med dig? Jeg tror bare, vi gør sådan der. Lidt. Roth. Ja, jeg siger sgu det Roth. Lad os prøve at se, om man kan komme op her. Oj. Wait. Har jeg bare gjort... Kunne jeg bare hele tiden gøre det op her? Nej, det kunne jeg jo nemlig ikke. Det kunne jeg faktisk godt. Her er mit board. Den vil jeg gerne have tilbage. Jeg vil gerne have mit board tilbage. Så det var en god forsmag på, hvis I selv kommer til at købe spillet. Det er gratis.